Verden er fyldt af de her mennesker. Vi kender dem alle sammen. Render rundt hvert minut af døgnet, bekymret for alting. Bekymret for luften, bekymret for vandet, bekymret for jorden, bekymret for pesticider, CO2-udslip, tilsætningsstoffer, carcinogener, bekymret for radongasser, asbest, bekymret for at redde truede dyrearter. Lad mig fortælle jer en ting om at redde truede dyrearter. Det er blot endnu et arrogant forsøg af mennesket på at kontrollere naturen. 90%, langt over 90% af alle de arter, der nogensinde har eksisteret på den her planet, de er væk. Uddøde. Vi har ikke slået dem alle sammen ihjel. De er bare forsvundet. Det er altså, hvad naturen gør. I de her dage, der forsvinder de her arter i omfang af 25 i døgnet. Fuldstændig uafhængige af menneskets adfærd. 25 af de arter, der eksisterer i dag, de vil være væk i morgen. Lad dem nu uddø i fred. Har vi ikke gjort nok? Lad naturen være. Vi er så selvvigtige. Alle skal redde noget nu om dagen. Save the trees, save the bees, save the whales, save those snails. Og den største arrogance af dem alle, red planeten. What? Vi har ikke engang lært at passe på os selv endnu, og nu skal vi så til at redde vores fucking planet. Planeten har det fint. Menneskene er på røven, men der er en forskel. I forhold til os mennesker har planeten det glimrende. Den har været her 4,5 milliarder år. Har I nogensinde overvejet matematikken i det? Kloden har eksisteret i 4,5 milliarder år, og vi har været her 100.000, måske 200.000 år. Og vi har kun været engageret i tung industri i lidt over 200 år. Og vi 200 år op imod 4,5 milliarder år. Og vi har nerverne til på en eller anden måde at tro, at vi udgør en trussel for den her blågrønne bold, der bare svæver omkring solen. Kloden har været igennem langt værre ting end os. Har været igennem jordskælv, vulkanudbrud, pladetektonik, kontinentaldrift, har været igennem soludbrud, solvinden, har været igennem geomagnetiske storme, ombytning af de magnetiske poler, har været igennem 100.000 års bombardement af kometer, asteroider, meteorer, har været igennem verdensomspændte brande, verdensomspændte oversvømmelser, erosion, kosmisk stråling, har været igennem gentagne istider, og vi tror, at et par plastikposer og et par aluminiumsdåser nogensinde vil gøre en forskel. Kloden den skal ikke nogen sted. Det skal vi. Pak jeres lort, folkens. Vi skal afsted.